Ingen problem. Jeg har nemlig taget mit eget tv med hjemmefra over internettet. Triffst ja sogar richtig gut drauf. Doppelpack. Macht die Sache auch nicht leichter. Ernst nehmen, dass wir Ihre Sorgen... Wie war es denn, als ihr euch geküsst habt? Mama, was ist... Und dass natürlich die vertraute Musik gespielt wird. Et af de klassiske problemer ved at bo på hotel, det er, at der stort set aldrig er noget ordentligt i fjerneren. Lidt afhængig af, hvor hotellet ligger og hvilken standard det holder sig, så er der alt mellem 5 og 25 kanaler, og det er typisk primært sådan noget lokal hejs, og så er der selvfølgelig spændende finans-tv. Auch das Befüllen der Formen passiert. I'm a foreigner. Forget about... Langsam. Ich rufe ein Taxi, Mann. Okay, du Scheiße. Ich finde, es geht so nicht. Jetzt musst du noch mal mitkommen, ne? Ja. Wenn man nicht zusammen... Løsningen det kunne selvfølgelig være at loade ens computer med ribbede film. Men nogle gange så er det bare fedt at flade ud foran dummekassen, og i den situation ville det være fedt, om man kunne have sit fjernsyn med sig. Altså ikke selve fjernsynet, men det der er indeni. Nu er det her jo tv, og jeg har snydt lidt og sat boksen til på forhånd. Konceptet det er rørende enkelt. Du sætter slingboksen op derhjemme, du sætter internet til den, og så sætter du dit tv-signal til, så installerer du Sling-player-softwaren på din computer, og så er det næsten som at sidde i sofaen. Du har adgang til alt det tv, du har hjemme i stuen, det har du også på din computer, og det fungerer i hele verden. Og der er spise med prise. Morten, vi bliver nødt til at stoppe de her optagelser. Der er spise med prise, og det skal jeg se. Nå, men når det her det så er sat til, så kan man se herover, der har jeg den fjernbetjening, som forhåbentlig ligger hjemme på mit sofabord lige nu. Den her fjernbetjening her, den er magen til den, jeg har derhjemme. Da jeg sat slingboksen til, så bliver du guidet igennem nogle menuer, hvor du vælger, hvordan du ser tv. Jeg har en digital set-top-box. Og herfra, der er det simpelthen så simpelt, at det er lige til at tude over. Jeg kan flytte musen rundt, betjene knapperne, og hvis jeg gerne vil se en anden kanal, så trykker jeg, så venter jeg lidt, så kommunikerer den over nettet til boksen derhjemme, som beder tv-boksen om at skifte kanal. Og voilà, så er der Danmarks Radio her. Det her det er Sling-player-softwaren til Mac. Den findes selvfølgelig også til PC, og derudover så findes den faktisk til en lang række mobile apparater og mobiltelefoner. Billedkvaliteten den er ikke helt som man kender derhjemmefra. Den er afhængig af to ting. Den er afhængig af, hvor hurtig en upload-hastighed du har på din internetforbindelse derhjemme, og så afhængig af den download-hastighed, som du sidder med lige nu. Slingboksen, der står derhjemme, den sørger hele tiden for at finde ud af, hvad det er for en hastighed, og så tilpasser den simpelthen komprimeringen løbende igennem. Det fungerer ret godt. Lige nu, så kan man se, så kommer der 500-600 kilobit i sekundet igennem, og om ikke tv-kvalitet, så er det da i hvert fald fuldstændig seværdigt. Slingbox og det her software Sling-player, det er fantastiske produkter. De gør meget langt hen ad vejen, præcis som der står på pakken. Den endelige dom, den falder til sidst i programmet. So ein Ding på Cebit noch einmal. Det her det er en af verdens største IT-messer, og hvis det bruger batteri eller strøm, så findes det her. Men det er ikke alt, der skinner. Der er guld. Jeg er en teletubby. Hvorfor bruge et par 100 kroner på biografbilletter og gamle sure popcorn, når du kan have hele Imperial med i lommen? Det her er en lille projektor, der kører på batteri. Se mor, ingen ledninger. Der er indbygget højttalere, og der er indbygget 1 GB RAM. Hvis man gerne vil udvide, så er der plads til SD-kort herover. Derudover så er der indbygget medieafspiller, det vil sige, at du behøver ikke at fodre den med noget signal.
Det her er komplet Imperial in your pocket. Jeg har en film i næsen. Nu er der lige vel meget lys her, og der er en grund til, at de slukker lyset Imperial, så vi går lige en tur her. Betjeningen, den kan næsten ikke være meget nemmere. Det her, det er hovedmenuen. Der er settings, der stiller man forskellige ting, altså kontrast og brightness og sådan nogle ting. Her, video, billeder, musik, og her, der skifter man mellem den indbyggede hukommelse og så det hukommelseskort, man har sat i. Nemt og lige til. iPtech Lomme Imperial, fristende. So ein Ding oder was? Det her iPtech V10, det er en af den slags produkter, hvor man siger, yes, so ein Ding. Men i realiteten, når først du får leget lidt med det, så er der en masse problemer. Først og fremmest så er der problemer med videoformaterne. Den har jo indbygget medieafspiller, men den spiller kun de formater, som du konverterer gennem konverteringssoftwaren til at spille her på. Det er sådan lidt knaldet, at man skal konvertere for at det med spille. Lydkvaliteten fra de her indbyggede højttalere, det er jo heller ikke ligefrem Imperial. Det leder os lige i favnen på det tredje og helt afgørende problem med den her iPtech-projektor. Det er lysstyrken. For et års tid siden, der legede jeg med en projektor, der havde en lysstyrke på 600 lumen. Det fungerede, hvis rummet var helt mørklagt. Hvis du tændte mere end bare lige et par stearinlys, så kunne du næsten ikke se, hvad der foregik. Den her, det var 600 lumen. Den her har en lysstyrke på 10 lumen. Vi snakker altså faktor 60 sværere. Det er fuldkommen ubrugeligt det her. Til alt andet end sådan et lille billede på 3-4 tommer. Det der, de selv lover med 50 tommer, det holder ikke en meter. Det her, det er Netgear ITV 2000. Den ser ikke ud af meget, men den er ret interessant. Umiddelbart så er der tale om en netværksafspiller. Den sidder med et kabel på dit netværk, og så kan du bladre igennem. Du kan søge videoer på YouTube og ting og sager. Det er en ting. Det, der gør den her virkelig interessant, det er den her Live Internet TV. Og hvis vi lige flipper ind, vælger Europe og vælger bang, BBC. Det, der så sker nu, det er, at den forbinder med en BBC-videostrøm. Grunden til, det er så voldsomt interessant, det er, at Netgear lige pludselig er gået fra at være sådan nogen, der lavede netværksting til hjemmet, og så er de et eller andet sted blevet tv-leverandør på linje med UC og Telia og Stofa og hvad de ellers hedder. Og der er jo ikke noget til hinder for, teknisk set, at Netgear de laver en distributionsaftale med Danmarks Radio, med TV1000, med alle mulige andre kanaler. Det er ret cool. Og hvis du tænker lige nu, kvaliteten den er sådan lidt so-so, ja, det er den lige nu. Men det er ikke mange år siden, at en 1 megabit internetforbindelse, det var det vildeste, du overhovedet kunne få. I dag får du smidt 20 megabit i nakken for under 300 kroner. Den her Netgear ITV 2000, den burde være på markedet inden for et par måneder. Og jeg vil tro, de vil ikke helt ud med, hvad den kommer til at koste, men omkring 1000 kroner til at starte med. So ein Ding oder was? Quadratisch, praktisch, gut. Ja. Slingbox og det her Slingplayer software, det er usædvanligt helstøbt. Opsætningen kunne man godt frygte var ret besværligt. Det er jo sådan noget med, at du skal igennem din routers, firewall og ting og sager kontakt over internettet. Det kører super smooth. Vi er usædvanligt tæt på So ein Ding muss ich auch haben. Men den her fjernbetjening, selvom den er helt magen til den, jeg har derhjemme, så fungerer den ikke 100% på samme måde, og den har ikke alle de funktioner, som jeg gerne vil have. Eksempelvis så spol tilbage-knappen, den spoler fremad, og guide-knappen fungerer ikke og sådan nogle ting. Det er sådan lidt, og det trækker altså ned. Specielt fordi der ikke er noget menupunkt, hvor at jeg kan gå ind og omkonfigurere, hvordan de her knapper fungerer. Det trækker ned, og vi lander på en 5'er. Hvis du vil se mere omkring de forskellige muligheder med Slingbox, Slingplayer og de forskellige indgange, der er på den, så er det ekstra materiale til den her anmeldelse, og du finder det, ligesom alt det andet ekstra materiale, inde på hjemmesiden. Det er dr.dk/ding.